For 2 år siden spillede Hobro Idrætsklub i bunden af 1. division. Nu ligger de blandt de bedste i Superligaen. Jonas Dahl Andersen har altså et hold bestående af enten studerende eller læger, bankelever osv. For største del af dem, ja, de har en arbejdsdag i morgen. Og derinde er der muligheder! 2-0 til Hobro! Mads Justesen, der var løbet med den her omstilling. DR har fulgt den lille foreningsrejse for at finde årsagen til fremgangen. Tingene, de kan nogle gange forstærkes fuldstændig vanvittigt i en trup, når man får skabt nogle bånd og nogle værdier og nogle ting imellem hver enkelt spiller, der bare gør, at man vil gøre alt for den anden. Men hvis klubben skal klare sig i Superligaen, kræver det nye spillere og måske nye værdier. Jeg har jo frygtet det her hele tiden, det der med pengene. Jeg kan også godt vælge at sige nej. Okay, Mads, nu står jeg i en situation. Jeg kan sgu ikke selv klare det længere. Så kan jeg også ringe til en agent, ligesom alle de andre. Men det gør jeg ikke. Og hvorfor tror du, jeg ikke gør det? Fordi jeg tror på, at vi finder ud af det. Kan Hobro bevare foreningsånden og fællesskabet, når millionerne ruller ind, og der pludselig kommer penge mellem venner? Hobro har sunget på Superliga. Det startede som joke, men sluttede i ramme alvor. Himmerlændingene fik overdraget nøglen til det danske fodboldparadis i sidste runde, da de slog Brøndshøj på udebane. Det sidste kamp i sæsonen. Hobro er allerede rykket op, og nu skal klubben fejres på hjemmebanen DS Arena. Men inden festen for alvor går i gang, skal Hvidovre slås. Sebastian Andersen sparker på mål og scorer! En forrygende åbner for Hobro. For manden, de kalder knækskuddet, lejesvenden fra Viborg, der meget vel kan spille sin sidste kamp, hvis ikke han får sin lejeaftale her i Hobro forlænget. Vilsum forsøger de at sende afsted Stefan Hansen med indlægget, og Vilsum 2-0 til Hobro. til Hobro. Begge målscorer er lejespillere med lejeaftaler, som udløber i sommerferien. Sportschef Jens Hammer har nu 6 uger til at sætte et Superliga-hold. Tak. De drenge her, de har været klart det bedst spillende hold i min verden, og jeg er dødstolt over, at de i dag rykker op fuldt fortjent og spiller Superliga efter sommerferien. Den trup, vi har nu, består jo af vores egne folk, og så nogle spillere, vi har lejet rundt omkring. Det er en stor del af vores oprykning, så vi vil gerne se, om vi kan leje dem igen. Men de er jo ikke vores, og jeg skal jo ikke bare forhandle en løn med dem. Der er også en klub involveret, som gerne vil tjene lidt penge på dem, og de har jo også fået forståelsen af, at vi har mange penge nu. Tak for nu, jeg vil smutte hjem. Jeg håber, vi ses igen. Og Ja. så held og lykke. I lige måde. Ja. Ses vi igen, eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke noget. Bare sige tak for et mega fedt halvår. Det var lige, hvad jeg søgte efter, og jeg tror ikke, jeg havde drømt om det. Jeg håber, vi ses igen. Så er det jo egentlig slut med Hobro lige nu. Hvad der skal se fremover, det ved hverken jeg eller så mange andre, tror jeg. Så det er lidt specielt, og især fordi, at jeg i hvert fald har fået sådan et godt forhold til folk i den her klub. Altså, det er ikke bare nogle kollegaer, der man bare lige ser, og så, altså, det er gode mennesker alle sammen, og nogen, man kommer godt ud af det med. Hobro får ekstra tv-penge for at rykke op i Superligaen, men de fleste af dem skal bruges på at udbygge og forbedre stadion. Hjemmebanen lever nemlig ikke op til kravene i Superligaen. Blandt andet er den 3 meter for kort. Vi har en masse maskiner i gang, der er ved at pløje et stykke kulturarv op. Vores kampbane, den skal omlægges med nyt græs, og der skal noget vand og noget varme i. Så den er klar til Superliga-sæsonen den 3. og 4. august, hvor Brøndby kommer på besøg. Klubbens største udfordring, det er helt klart vores faciliteter. Der skal vi virkelig trylle hen over sommerferien. Der skal vi virkelig have den store tryllestav frem. Det svarer jo nærmest til, at vi skal på en nat lave en børnehave om til en zoologisk have med diverse sikkerhedsforanstaltninger der.
Godmorgen, de herrer. Og velkommen til Overfladen. Det er tirsdag. Er nogen har noget at byde ind med? Jeg kan oplyse om, at Centerkort, den er totalt gravet op nu. Der er ikke så meget som en grøn plet tilbage. Hobros nye spillerbudget er op til 20 gange mindre end konkurrenternes. Hvis holdets nuværende spillere kræver lønforhøjelse, er der ikke mange penge til at købe forstærkninger. Som du kan se nu, så sidder jeg og skriver en ny kontrakt her. Jeg har været sådan lidt hængt op. Det er det vigtigste stadigvæk for mig, det er trods alt skolen, og jeg har været ude som censor og selv haft elever til eksamen, så jeg har været sådan lidt... Lige nu er jeg sådan lidt bagefter. Det er faktisk en træls fornemmelse. Der er mange, der har helt vildt store forventninger til, hvad vi har af penge. Altså, de har en klar forventning om at få mere i løn, og jeg vil gerne give dem mere i løn. Men skellet mellem det, jeg gerne vil give, og det, de gerne vil have, der er bare et stykke. Og der er nogen, der er rigtig, rigtig vigtige for os. Men det er jo også min forbandede pligt at sørge for, at budgettet det hænger sammen til sidst, og at det kan rent faktisk være, at vi kommer til at sige farvel til nogle af dem, vi holder rigtig, rigtig meget af, som har været i klubben i mange år. Fordi vi ikke kan få de her forventninger afstemt til hinanden. Har du set Stiftstidende i dag? Nej. Der stod et interview med Jonas Dahl. Ja. Og der havde de spurgt ham om, hvad hans livret den var. Og så har han sagt, alt det bier, hun laver ude på stadion, det er min livret. Der må jeg nok sige, at jeg blev lidt rørt. Ja, det tror jeg på. Hold kæft, det var flot. Ja, det er det sgu. Sådan helt praktisk på spillere, er der nogen, som vi skal sige farvel til? Måske på gensyn. Vi ved det jo ikke endnu. Har vi ikke en liste over? Det kan vi lave. Altså, er det alle dem, vi er i tvivl om nu? Ja. Grønning. Han har fandme været en god dreng, synes jeg, Grønning. Han er god. Han har været god for os. Ja. Altså, han skal købes. Men det er også noget med, vi befinder os også i en periode, hvor vi lige skal finde ud af, at pengene er altså stadigvæk en knap faktor i vores klub. Men igen, jeg synes også bare, at han har været så stor en del af det her. Altså. Jeg har jo frygtet det her hele tiden. Det der med pengene. Når der er sådan, der kommer penge i klemme mellem folk, der rigtig godt kan lide hinanden, så kommer der nogle følelser på spil, og det synes jeg fandme, det er sgu lidt svært at være i nu. Altså, det bekymrer mig. Det tænker jeg meget over. Hvordan fanden vi kan være sammen i det her. Om der er nogen, der falder fra. Anfører Mads Justesen er gymnasielærer og driver desuden et landbrug ved siden af fodbolden. For at kunne holde til at spille Superliga, vil han gå ned i tid på gymnasiet, og han vil have klubben til at kompensere ham for lønnedgangen. Fodbold, det har jo altid været en drengedrøm at komme til at leve af. Så faktisk så er det jo lidt vildt at gå og tænke på, at man så alligevel måske får muligheden for at spille på det højeste niveau i Danmark. Men det er det der med at få alle ting til at gå op, når man har fået familie. Og så er det i hvert fald sådan for mig, at det er det vigtigste. Jeg er en person, som skal passe rigtig meget på med, at jeg ikke tænker for meget om, hvor mange timer jeg er sammen med mine børn og Pernille. Fordi når jeg gør det, så får jeg faktisk dårlig samvittighed. Så kan jeg faktisk godt blive sådan helt deprimeret. Regner du med, at de kommer med et bud, eller? Jamen, jeg har jo skrevet, hvad jeg forventer til dem. Ja. For det første, så vil jeg have, at de skal dække det, jeg går ned i løn. Altså, det er første præmis, og så føler jeg jo selv, at jeg har fortjent en lønstigning. Det har du også. Så må vi jo se, hvad de følger. Hvis de ikke engang vil dække det, som jeg går ned i løn, så spiller jeg i hvert fald ikke videre, så meget vil jeg sige. Det er fordi, det ser ud til, at vi får ham knægten her. Vi er jo ved at købe en fodboldspiller, Nikolaj. Det har vi aldrig prøvet før. Det er Jens. Hej, Anfinn. Har du? Og den er skrevet under? Tak for hjælpen. Det er godt.
Hej. Hej. Sådan der. Nu har vi købt topscoreren fra Brøndshøj, fordi vi tror helt vildt meget på ham, og vi har skrevet en 3-årig kontrakt med ham. Det bliver der nok ikke så meget plads til derovre i Jylland til at starte med, men så skulle jeg måske have noget af det her med. Måske lige det her. Hvem er bondemænd derovre? Kender du? Mads. Er Mads? Holder han grise, eller hvad? Køer? Nå. Det glæder mig sgu til at se, så. Jamen, jeg kan huske, når vi har mødt dem, så har Brøndshøj-fansen sunget et eller andet med, at vi vælter jeres køer og sådan noget. Men det kunne måske godt blive rigtigt, så, hvis han virkelig har køer. Den er simpelthen beskidt, den her. Hvad fanden, mor? Den er ikke blevet vasket. Det er sidste gang, man bare kan kaste den ind mod mor, og så vasker den. Mor. Skandale. Skal du have pas med Syla? Det er Jylland nu. Jylland. Det er et vildt små på tråden. Hvad er vi der? Tak. Og god vind i Hobro. Tak. Nå, mor. Nå. Skal sige det? Jens Hammer ringer til Viborgs sportschef for at forsøge at forlænge lejeaftalerne med de spillere, der har kontrakt med Viborg. Som det ser ud nu, så har jeg ikke noget at købe for. Som du sikkert har læst, så har jeg jo brugt mine penge på Berggren i Brøndshøj. Men det er bare sådan, at det er sådan, landet ligger. Og du kan ikke være interesseret i at leje dem ud igen. Det er Jeppe. Hej Jeppe. Hvordan ser det ud for dig derovre, Jeppe? Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Altså, jeg har ikke rigtig haft nogen samtaler med nogen, så jeg sidder lidt usikker på hvordan de ser mig. Altså, det ved jeg ikke rigtigt. Vi vil strække os langt for at se, om vi kan lave en aftale, hvor du kan komme tilbage til Hobro. Men som det ser ud, Jeppe, så skal jeg købe dig. Ja. Jeg vil ikke lege dig ud, og så er det ikke noget, jeg har råd til. Det kan jeg godt sige. Lige nu ligger bolden med Morten og Viborg, og så må vi se, hvad det går over til. Ja, kan du ikke sige det, Jeppe? Jo, det er super. Hej. Hej. Der står her, at Hobro har lavet en aftale med Emil Berggren fra Brøndshøj. En god handel, og der står, at Hobro første gang nogensinde har betalt en transfersum, så det er nok måtte strække sig langt efter ham. Jeg synes, jeg har været klubbens mand i rigtig, rigtig mange år, og det har jeg også været i lønforhandlinger. Ikke dermed sagt, at jeg ikke har lavet krav før og sat krav før, men det har aldrig nogensinde været ud over noget, noget som ikke i hvert fald er sammenligneligt med, hvad man kunne kræve og forlange i andre klubber. Så jeg vil sige, at nu er tiden kommet til, at også klubmanden han også skal belønnes. Kan vi ikke godt være her? Jo. Sæt dig ned med os. Ja, så hvad har du på hjertet? Hvad er jeg på hjertet? Ja. Jamen, du har skrevet til mig, om jeg vil forlænge min kontrakt, og så har du kommet med et udspil. Og så har jeg sagt, at det udspil er det ikke. Altså, det var lige før, at jeg tænkte, at det tror jeg ikke på, at I har sendt til mig den sms der, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, jeg står i en situation, hvor at, jeg går ned på en 50% stilling, fordi vi skal til at træne tidligere. Det vil sige, at det betyder en rimelig stor lønnedgang for mig. Og når jeg tænker på, at jeg skal til at spille Superliga, så tænker jeg ikke det første er, at jeg skal ned i løn. Det må jeg godt nok sige. Og så lige pludselig, jeg kan læse i går, at man har råd til at bruge 350.000 på at købe en spiller. Så forstår jeg ingenting længere. Det må jeg bare sige. Det, der er mit problem nu, det er jo, at jeg har et budget i første division, og så har jeg et budget i Superligaen. Og hvis det kan jeg sige, det bliver cirka 50%
større. Og jeg kan jo sige, hvis jeg giver alle sammen 50% mere i løn, så bliver der ikke til flere. Og det er jo det, der er mit... I bund og grund er det jo mit problem. Men jeg bliver nødt til at høre dig så. Ja. Altså, hvis vi skal videre herfra, og det skal vi. Ja. Nu skal jeg belønnes. Og hvad er det med? Men det ved du jo godt. Det er med en kontrakt, der gør, at jeg får en samlet lønstigning. Ja. Men det er jo det. Altså, jeg kan også godt vælge at sige, nej, okay Mads, nu står jeg i en situation. Jeg kan sgu ikke selv klare det længere. Så kan jeg også ringe til en agent, ligesom alle de andre. Men det gør jeg ikke. Og hvorfor tror du, jeg ikke gør det? Det er fordi, jeg tror på, at vi finder ud af det. Og jeg tror på, at I vil mig det bedst, og I ved, at jeg vil jer det bedst. Og nu vil jeg have mulighed for at sige, vi kan sgu godt tage Magnus og Pernille med et eller andet sted hen. Og det er det penge, de skal gå til. Det er for, at det kan være sammen med min familie. Det er ganske simpelt sammen med min familie. Det må I have respekt for. Ja. Hvis der er nogen, der støtter den klub her, så er det eller... Ja. Jeg tror, jeg har givet udtryk for, hvad jeg mener. Jeg hører fra jer. Og jeg er nødt til at høre fra jer sådan lidt, fordi hvis det lige pludselig er noget, vi ikke bliver enige, så står jeg altså i en rimelig lortet situation. Det er jeg nødt til at sige højt til jer. Og det er fordi, at du taler om det hele menneske. Ja. Vi snakkes ved. Tak. Hej. Jeg har ikke snakket med Mads før, har du det? Er han altid helt oppe i... Ja, det er han. Det er svært at sige. Det er skide svært. Vi er selvfølgelig nødt til at skal blive enige med Mads. Sådan tænker jeg, men det er jo også... Det er derfor, jeg ikke skal være med i forhandlingerne, fordi så bliver man jo... Så har man over på spillerens side. Det er dig, der skal... Ja. På den anden side, så kan vi jo ikke stå på mål for, hvad hans løn er som gymnasielærer. Det kan vi ikke. Så bliver vi uskarpe. Ja. Jeg kan ikke leve af... Jamen, det er der bare ikke. Og hvis vi bliver uskarpe, så ryger vi ud. Ja, og så sidder vi og kigger på, det var nok også... Det var ikke så smart, det der Jens. Det der med, at vi jo alle sammen var venner og det. Ja. Men det er jo selvfølgelig den der balance, ikke? Vi vil gerne holde fast i nogle værdier, og vi vil også meget gerne have en lokal spiller til at fortsætte, og så videre. Det vil vi da gerne. Men det må ikke betyde, at vi bliver mindre professionelle og bliver uskarpe. Men det er balance. Men sådan fodboldfagligt, så kan jeg godt finde en stopper, der er lige så god. Til noget billigere. Men jeg kan sige, at der hvor jeg står nu, det er, at jeg har mest lyst til at lade Martin og Mads gå. Og det giver mig en masse bøvl. At de går? Ja. Mega meget. Så er vi sgu ved at være i bro. Så holder man mig inde. Det her, det er vandrehjem, hvor jeg skal bo, indtil at jeg kan overtage min lejlighed. Det er rimelig stort. Det er sådan en rigtig skoleudflugtssted. Men det er hyggeligt nok. Det kan sagtens lade sig gøre at bo her. Sikkerhedschef Allan Andersen arbejder fuldtid på en sæbefabrik. Når jeg så herfra, så er det HK indtil klokken 10-11 stykker om aftenen nogle gange. Så lige nu, der ligger jeg på en arbejdsdag, der hedder 14-16 timer. Arbejdet i fodboldklubben er ulønnet. Nu skal Allan mødes med bestyrelsen. Allan mener, at jobbet som sikkerhedschef bør være en fuldtidsstilling. Det, der var lidt dagsorden for mødet i dag, det er jo, at jeg har hørt en fugl synge om, at det kunne være, at du gik efter at skulle være fuldtids sikkerhedschef. Jamen, jeg kan lige så godt overtage den bold og så sige, som det kører nu, så bliver det nødt til at være enten eller, for jeg kan ikke byde mit arbejde det næste år, at det kører, som det kører nu, for jeg er der praktisk talt aldrig.
Men for lige at tage den, så er vi ikke fra bestyrelsens side indstillet på at ansætte en sikkerhedschef fuldtids. Altså, hvis man skal modne sådan noget, og hvis man skal have et forløb, så er man nødt til at skal have respekt for, at vi lægger lidt på ad gangen. Så det der med, at man sidder i en nøgleposition, og så vil tage det der kæmpe skridt på én gang, jeg synes ikke, det er helt, det er helt fair. Nej, men jeg kan sgu ikke, jeg kan ikke forsvare over for mig selv. Har du egentlig blandt dine folk, der har potentiale til at være sikkerhedschef? Søren for eksempel? Ja, det kunne godt være. Har du, kan du lige give mig nogle kontaktoplysninger på Søren? Ja da. Søren Christensen med CH eller K? Med CH. Yes. Tak for mødet. Ja, i lige måde. Jens og Jonas skal nu tage endelig stilling til, hvilke spillere, der skal have forlænget kontrakten, og hvor mange nye spillere, der skal ind. Vi bliver tilbudt mange gode spillere, og hvis vi skal forlænge med alle vores egne, så bliver det bare dyrt. Ja. Altså omkring Mads og Martin. Lige præcis de to, det skal vi gøre alt, hvad vi kan for at beholde klubben. De er jo kulturbærere, og de er med til at gøre, at vi kan fastholde den her kultur og stemning, der er i truppen. Ja. Og det gør jo så, at vi måske ikke kan få noget af det andet ind. Og det skal vi bare gøre os klart. Og så vil der være mange eksperter, der siger, det holder ikke. Men det må vi jo blande blod på, at det kan lade sig gøre, og det er sådan, vi gør det. Så er det bare at gå i gang. Jens vælger at bruge de ekstra penge på at forlænge med den gamle trup til ca. 50% mere i løn. Det er et dårligt billede, det der. Det var også det, sagde. Det er vi nødt til at lave om, det der. Nu er holdet sat, og sommerferien forbi. Jeg har en kontrakt her. Samlet set, så tror jeg på, at det sammenhold, de drenge her har, det kan flytte noget i længden, og det er jo det, vi både tror og håber på. Nu har jeg jo lige fået min egen aftale på plads, og det betyder, at vi har et kæmpe stykke arbejde, der venter os i forhold til at blive klar til at spille Superliga. Så. På plads. Tak. Det vi skal vinde kampe på i Superligaen, det er, at vi vil det her mere end de andre, og vi vil det her sammen. Og det skal vi lynhurtigt have inkorporeret i vores trup i forhold til de nye spillere, der kommer ind, at det er det tankegangen, vi har her. Det ser jeg som den største udfordring, vi faktisk har op til starten på Superligaen. Hej, drenge. Hej, Rasmus. Emil. Hej, Emil. Hej, Emil. Hej. Velkommen til dig. Tak. Godt at se dig. Det er sjældent, man ser en mand, der er meget længere end mig, synes jeg. Ja, det skal du også prøve. Det er dejligt at spille på hold med dig for en gang skyld. For en gang skyld. Det er så glad for det. I lige måde, kan jeg sige. Tak. Så du siger bare til, hvis der mangler nogle hænder ude på gården. Er du klar på det? Så ja. Jeg kan godt tage fat. Kan du køre mig i tasker? Hvad siger du? Kan du køre mig i tasker? Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Det er godt. Hej Emil. Hej Jonas. Velkommen til. Godt at se dig. Så er vi sgu ved at være her. Så med hensyn til planlægning, så er det sådan, at i dag, så skal vi på overlevelsestur. Nu! Yes, og ned. Hvor er glasene? Så hold ned. Hold det. Nej, hvor er det ulækkert. Hold kæft, mand. Jeg er helt overbevist om, og det er også min filosofi, at sådan noget som det her, det er med til også at skabe resultater på banen. Altså, vi oplever hinanden på andre måder end bare i omklædningsrummet og ude på fodboldbanen. Så, nu kommer Emil direkte fra Stenbroen ud på den midtjyske hede, hvor han fanger ender.
Jeg er dybt imponeret af Emil, mand. Sådan en sjællanderdreng der, så tænker man komme herud i den jyske hede, som det første, han nærmest skal med på holdet. Det er dybt imponeret. Hoparbejder, fanger hænderne, og ja, man er med til det hele. Stærkt. Glæder mig til at spille sammen med ham. God fyr, det må man bare sige. Det er jo det, man finder ud af på sådan en tur her. Der er nogen, de vil sgu gå hele vejen for gutterne. Det vil han også, og han passer godt ind. Hobro har mistet 4 ud af 5 af deres legespillere, og de er alle blevet erstattet af spillere fra 1. division. Kun få i truppen har Superliga-erfaring, og der er ikke flere penge til forstærkninger. Så på papiret har Hobro ikke en chance. Der er heller ikke mange penge tilbage til at lønne de frivillige. Allan er blevet tilbudt en deltidsstilling, men da han ikke kan gå ned i tid på sæbefabrikken, bliver han nødt til at trække sig som sikkerhedschef. Hej. Hej. Er du klar? Jeg er fuldstændig klar. Men ser du så, at du bliver stående som sikkerhedschef, indtil der er en, der kan tage over? Jamen, jeg ser at det gør jeg på papiret. Nu skal I bare lande en aftale med Søren. Ja. Han kan godt, og han vil gerne. Og så skal jeg, som sagt, som aftale, stå på papiret og hjælpe Søren i det omfang, det er muligt. Og være med til at køre ham i stilling. Ja. Ikke? Det er fantastisk. Så kører det på skinner. Det er fantastisk. Godnat. Tak. Det var også lidt. For velviljen. Det var også lidt. Ja, der sker ikke sådan vildt meget her på sådan en dag. Så længe man i hvert fald bor på vandrehjemmet i Hobro. Men nu får jeg chancen for at flytte ind hos Mads Justussen, vores kaptajn, der har ageret redningsmand. Så jeg skal flytte ud hos ham i dag. Hej, Mads. Det er bare kufferten der, Emil. Ja. Det er jo kontor, vi har lavet klar. Men så forestil dig, at der kan være en madras herinde. Det ser rigtig fint ud. Herude, der er vi jo sammen. Sådan er det jo. Så der bliver ikke meget for alt liv her, når man er på gården. Der er vi sammen om det hele. Ikke, Magnus? Det kan være, at du skal sove sammen med Emil. Ja, det tror jeg. Så går du bare den her vej, Emil. Kom så, Bosja. Kan de godt spise, når jeg bare her? Ja, ja. Nu står vi her på tærsklen til en ny sæson. Nu hedder det Superliga. Nu er alle de andre fuldtidsproffer, nu har de nogle kæmpe budgetter. Og ret beset, så burde vi ikke kunne spille lige op mod dem. Ej, hellere slå dem. Men lad os nu se. Ej, fik du den i hovedet. Du kan lige prøve at se, om du kan rende ned til de blomster dernede og tage spanden med, og så se, hvor hurtigt du kommer derned og så tilbage igen. Nu, go! Det var et udmærket saksespark, han ville lave. Fik du det op lige her. Ikke offside på Quincy Antipas. Antipas alene igennem. 2-0 til Hobro. Hobro er på vej mod historieskrivning i første Superliga hjemmekamp.